Hej hej og velkommen til. Så er det søndag, og klokken den er næsten 13. Jeg venter lige til klokken den er 13 med at gå rigtig i gang. Så, men indtil da, der kan vi jo bare sidde og hyggesnakke. Og jeg tjekker jo lige hernede på computeren, og det er for at se, om videoen den er oppe. Og I må gerne lige give sådan en tommel op emoji, hvis lyden den er okay. Sådan der. Tjekker jeg lige herover. Jep, jep. Det ser ud som om, at det hele det ser fint ud. Det var godt. Så kan jeg gå tilbage her. I dag der skal det jo handle om den her sådan, kilehæl. Så det bliver jo rigtig spændende. Jeg er spændt på, hvor mange der kommer til at se med live. Fordi lige nu der er vi 166, tror jeg, der vi er i gruppen. Det er ret mange. Så det er vildt, der er så mange, der strikker med. Og jeg vil sige, at her den sidste uges tid, der har jeg også fået rigtig mange bestillinger på bøger herhjemme, som jeg har sendt ud. Og det er jo vi af ePublish, og det er mig, der sender ud for dem. Så tusind tak for det. Det er jeg jo glad for. Og jeg forsøger ligesom at få afsted dag til dag, og så hen over weekenden. Der sender jeg ikke lige hver dag, der sender jeg så igen, når det bliver mandag. Så, som alle andre gør. Se lige min fine ørering her. Det er en gave. Er det ikke fint? Det er strikkepinde. Yes. Der er et minut, til vi for alvor går i gang, fordi så er klokken 13. Jeg kan se lige nu, der ser det ud, som om der er fire, der ser med. Ja. Og ja, jeg får lige en kop kaffe. Det er jo dagens gode kop, det man slejer hun sover. Der kan man sidde og drikke nu, uden man sådan lige skal sige, nej, nej, eller hey, ja, og nej, skal vi lige læse en bog, mens jeg drikker kaffe? Så den er bare bedst lige nu her. Og ja, jeg har lidt rande under øjnene. Vi var alle sammen syge sidste uge, så vi er først ved at komme ovenpå nu her, men det lykkes. Så ja, nu er klokken 13, så går vi i gang. Det vi skal strikke i dag, jeg viser lige her, for jeg har faktisk allerede strikket et par strømpebukser til Leia, som der selvfølgelig lige mangler. Det ved jeg ikke, om I kender. Montering. Jeg mangler lige at hæfte ender og så sy en elastik i, så de ligger lidt, og de har ikke et stykke tid, det er pinligt. Spændende at se, om hun overhovedet kan passe dem på fødderne. Det kan hun godt, jeg har testet. Hvad hedder det? Vi skal jo have strikket hælen i dag. Og det er jo sådan en kilehæl. Nu, de vender lige på hovedet her. Så man strikker jo hen her, og så laver man en række vendepinde, og så skal man have strikket kilen her frem og tilbage på foden her. Så den er i virkeligheden super let, og det er faktisk også meget lettere for den her kilehæl her pæn, når man strikker, hvad hedder det, to op frem for, hvis man strikker skaft ned, fordi der er ikke nogen masker, der skal samles op. De er alle sammen på pinden. Så, men inden at jeg lige viser, hvordan, så vil jeg lige gå ind og sige, at jeg har været inde på Babyklar, hvor jeg kigger på fodstørrelser. Jeg tager lige og kopier linket ind i en kommentar herunder. Så fodstørrelser skriver lige. Sådan der. Sådan sendt afsted. Fordi at der er nogen, der strikker i nogle størrelser, som der er anderledes end dem, der er i bogen. Der er nemlig nogen, der strikker til størrelse 3 år, og der er også en enkelt, der strikker til størrelse 4 år. Fordi at livvidden den stadigvæk nogenlunde passer. Så, og der kan man jo så se, hvor mange centimeter der er. Og så kigger man jo bare her i bogen, hvad end man er i e-bogen eller den fysiske, og ser fod i centimeter. Og jeg strikker den største størrelse, og den er 15, der er foden 15,5 centimeter. Og når jeg så går herind og kigger, så kan jeg se, det er sådan cirka størrelse 25. Leia, hun er lige nu på vej over i størrelse 24, og hun er jo også kun halvandet år, men hun er bare meget, meget lang. Men jeg vælger jo, fordi de andre strømpebukser, jeg har strikket, også i den største størrelse, de har foden fra en mindre størrelse. Der har jeg været inde og strikke foden fra størrelse 12 til 18 måneder, og så har jeg strikket, hvad hedder det, resten. Det er ligesom strikket efter størrelse 18 til 24 måneder i længden. Altså, jeg har bare været inde og se på længden. Og hvis ens barn nu har en helt anden størrelse, så må man jo lige ind og måle en gang. Og det, jeg så gjorde, det var jo bare, at jeg strikkede en centimeter, eller hvis jeg nu skulle strikke en større, så ville jeg strikke en centimeter længere, eller hvor meget det nu drejer sig om, inden jeg går i gang med hælen. Hej Elna, velkommen til. Og hvis nu skulle være mindre, så ville jeg jo strikke det mindre, inden jeg går i gang med hælen, i forhold til de
centimeter, der er opgivet her, hvor den siger, foden måler 6, 6,5, 7,5, 8, 8, 10,5 centimeter. Så hvis det nu var, at jeg ville strikke en mindre fod til hende her, så ville jeg jo gå ind og se på, at den skulle måle 8 centimeter i stedet for, 10,5 centimeter. Så det var det. Så tror jeg, vi er klar til at vende her. Skal jeg lige se. Jeg har strøm i telefonen i dag, for sidst der var jeg lige ved at løbe tør. Hej Lene, velkommen til. Sådan der. Og så skal vi jo lige have vendt hele baduljen. Og så er det er her bagpå, yes. Jeg er simpelthen ved at lære min nye tripod lidt bedre at kende. Sådan der. Og så skal jeg have vendt her. Sådan der. Godt. Så har jeg jo min fod her. Og jeg kan se, at jeg skal lige hen til omgangsstart. Jeg strikker lige hen til omgangsstart. Det troede jeg, jeg var. Jeg må have smidt det fra mig og ikke tænke videre over det. Sådan. Jeg kan faktisk lige give et lille tip her i forhold til, når man strikker Magic Loop. Og også på strømpepind. Når jeg strikker de første to masker, så for at undgå, der ligesom kommer sådan en lidt løsere maske herude siden, det man kalder stiger. Så, så hiver jeg lige her og strammer til, og så strikker jeg videre. Og det er altså blevet sådan noget, hvor jeg bare lige gør sådan noget med fingeren efterhånden. Så ved jeg, at den er strammet til. Sådan der. Og så skal jeg jo lige måle min fod, inden vi fortsætter. Hej Mia og hej Henriette. Velkommen til. Dejligt at se, at der er flere, der popper på her. Sådan her. Og jeg har jo hæftet mine ender. Jeg ved ikke, om I har set den video, jeg lagde op her den anden dag, hvor jeg viser, hvordan at jeg laver en forstærkning samtidig med, at jeg hæfter. Den går live på YouTube her på fredag, men I fik den lige nu her. Og det kan I takke Mette for, fordi hun har været på kursus ved mig, også her på Facebook, hvor det handlede om at hæfte ender. Og så sagde hun, det kunne være fedt, hvis man også lige havde den. Så nu måler jeg lige, om den er 10,5. Og jeg kan så se, den er faktisk lidt mere end 10,5. Jeg har strikket lidt for langt. Sådan der. Den er faktisk meget tæt på 12. Så jeg kommer nok lige til at lige vise jer hælen her, og så strikke om bagefter. Det skete før. Jeg har siddet her og sovet i timen, mens jeg har strikket. Men jeg skal ikke sidde og travle op her, mens vi strikker sammen. Jeg har to maskemarkører. Nu lægger jeg lige det her ud, fordi så det ikke tær. Sådan her. Jeg har to maskemarkører, og det er ligegyldigt, om de har samme farve eller en forskellig farve. Det her, det var bare lige det, jeg havde liggende. Jeg har rigtig mange, og jeg har rigtig mange, der ikke er ens. Så. Og så står der her på den første fod, der strikker man kilden her i begyndelsen af pinden. Og nu kommer jeg til at komme i kombination med min oplader. Sådan der. Magic loop. Og på den anden strømpe, der strikker man på den anden pind. Og det er jo for at få det spejlvendt. Hvis man strikker magic loop to på en gang, så strikker man jo selvfølgelig bare hælen på begge magic looperne på samme side, fordi så giver det hele sig selv, når man skal i gang med udtagninger til ben her. Og det er jo for at få spejlvendte sokker. Så hvis man nu strikker den her præcis, som den står, og man strikker lidt foran, det har jeg nemlig set på i Facebook, eller både her på Facebook, men også på Instagram, der er nogen, der strikker foran, og det må man gerne. Det er ikke noget med, at man skal føles med mig, man må gerne strikke foran, og der er også nogen, der skal strikke mere end et par, ved jeg. Så skal I huske at strikke hælen modsat på den anden, for at det ligesom stemmer overens. Så nu siger den her første omgang. Okay, bum bum, en ret. Sæt en markør. Strik til sidste maske. Bum bum bum. På denne her pind jo. Sådan der. Vi er lige ved at være der. Sæt en markør. Ups. Og vend. Og så strikker man jo bare hen over foden her. Og hvis I tænker, det er godt nok grove, som du bliver viklet ind i den der magic loop, så er det, fordi jeg har kameraet altså utroligt tæt på her. Jeg har ikke meget bevægeplads. Sådan der. Og se her. Det jeg gør her, det er, jeg lige siger 1, 2, stram til. Og jeg strammer til først hver anden maske, for ikke at få de der huller der. Og
hvis man strammer ved første maske, så løsner den sig igen med det samme, man strikker den anden maske. Og ja, jeg stritter lidt med fingeren. Det er min videofinger. Jeg har faktisk lært mig det, fordi folk de ikke helt kan se, hvad man laver ellers, hvis man har hænderne for tæt på arbejdet. Og så kommer jeg sådan nogle gange til bare at stritte med den tilfældigt. Hej Mia, velkommen til. Jeg tror måske, jeg har sagt hej til dig. Sådan her. Så er det anden omgang. Så skal man jo strikke ret til mærket. Og mærket, det er markøren. Man kunne også bare have bundet noget tråd eller et eller andet. Hvad man nu har lyst til. Så jeg siger en ret, strik til mærket. Mærket, det har vi her. Og så siger den udtænding til højre. Og det var den der med at hente hernede, når vi kender den fra tåen af. Og nu når mærket sidder vejen, så er det faktisk meget lettere bare lige at løfte den op her. Så det er bagfra. Og strik den helt almindelig ret. Flyt mærke, strik til næste mærke. Hej Jette, velkommen til. Det var godt, Mia. Du kunne godt tåle to gange hej. Så skal vi flytte mærke og lave en udtagning til venstre. Sådan der. Drejet ret. Og så er det lige at strikke igen. Åh, der er en lille knude her på mit garn. Man kan være fristet til bare lige at hive i det først, men det er godt lige at pille sig. Få det fnillret. Hej Mette, velkommen til. Jeg tænkte jo nu, når vi var så mange her i gruppen, så kunne det være sjovt også at skrive, hvor i landet man er fra. For jeg ved fra mine tidligere knitalongs, at der er nogen, der har fundet ud af at lave sådan nogle små hyggestrikke. Sådan så de sidder sammen, når det er, at der bliver postet en ny video. Så det kunne være meget hyggeligt. Så I må da meget gerne lige skrive her i kommentaren, hvor I kommer fra her i landet. Jeg er der med. Og selvom man ikke ser live, med live, så må man også gerne gøre det senere. Hvor mange strikker egentlig taget med nu her, mens vi gør det, og hvor mange sidder bare og kigger på? Mette, hun bor i Skanderborg. Det er alligevel et stykke væk fra strykket. Sådan der. Ringsted, Henriette. Det er tæt på. Det er dejligt tæt på. Særligt, når Ringstedbanen kommer. Så nu er vi tilbage igen. Det var første gang, og vi skal jo have gentaget dem her 5 gange i alt. Så nu ser jeg lige her. Den her, den var på 5 sidst. Det er min omgangstæller. Og Mia bor i Odense. Og Jette bor i Billund. Sådan der. Og Anja bor i Kolding. Så trykker jeg lige, det var første gang. Låsby, det er Nordjylland, er det ikke, Kate? Og Viborg. Ret mig endelig, hvis jeg tager fejl. Geografi, det er ikke mit bedste. Den eneste grund til, at jeg kan noget, det er, fordi jeg rejser rejsende i strik og gøjl. Sådan her. Nu har vi strikket omgang 1 og 2. Så skal vi, gentage. Så nu skal vi strikke omgang 1. Og det er jo så her, at jeg fik en besked om, at det kan gå galt. Fordi jeg har jo skrevet det der med at sætte mærke. Det har vi gjort. De skal ikke sættes igen. De er sat. Så strikker vi til mærket. Vendsyssel. Uha. Og Silkeborg. Åh, Bjerde, hvornår har du købt bogen, hvis du ikke har modtaget den? Du har bestilt den via os, ikke? Jeg synes nemlig, jeg kan huske, at jeg har sendt den til dig. Det var udtagningen til højre, hvor man henter den bagfra og strikker ret. Yes. Så Låsby, det var i Skanderborg Kommune. Det var godt. Og Svindinge mellem Holbæk og Kalundborg. Jeg har familie i Holbæk. Så. Det er sådan, at vi sender med Dag, og vi har oplevet en enkel fremsendelse til faktisk til Katrine, som der ikke kom frem, som vi meldte tabt, og der sendte vi bare en ny. Nu tog jeg jo ud, det skulle jeg slet ikke. Det var første omgang. Så er det baglæns. Det er, fordi jeg sidder og snakker. Hvis man sidder, jeg ved, der sidder nogen med, som der er relativt nye, så hvis man skal lige har strikket forkert og skal travle op, så se. Går jeg bare lige ind. Jeg strammer det helt lidt godt ud, og så går jeg bare ind i masken under og hiver af. Sådan der.
bare lige sådan, så lige kan fjerne min udtagning. Fordi hvis jeg bare lader den falde på næste omgang, så har jeg en lang tråd, fordi det er jo pind 3, så har jeg sådan en lang tråd, der hænger, som vi, det vil vi ikke have. Så ja, når vi ikke har flere masker på pinden, så kan man godt lige travle op på den her måde her. Vi er ude i omgang 1. Den der. Nu er der 15 med. Jubi! Det er alligevel ikke mange ud af de der 165, men det er jo også sådan en højhellig lørdag. Så, og omgang 1, det er jo bare strik rundt, så det er jo sådan helt... Det var faktisk derfor, jeg kunne sidde og snakke, jo. Det var fordi, jeg ikke skulle koncentrere mig. Om det her, det er nemmere på strømpepinde. Hvis man strikker skaft ned, så synes jeg jo, bliver det, at det er meget nemmere at strikke strømper på strømpepinde, men når jeg strikker tå op, søndag, præcis, Henriette. Når jeg strikker tå op, så foretrækker jeg faktisk at strikke rundt på Magic Loop. Men det er jo noget, man skal vende sig til. Og det er jo også det der med, at man kunne også vælge at strikke på den her lille her, eller på Adi Trio. Dem havde jeg ellers lagt frem. Dem har jeg lagt væk igen. Dem ville jeg ellers have vist. Nå. Men jeg bliver her på min Magic Loop, fordi den er jeg rigtig glad for. Så. Det var omgang 1, og nu bliver det omgang 2, hvor vi skal have vores udtagninger. Sådan der. Og vi skal jo gentage dem her 5 gange. Så er det udtagning til højre, og det er, hvor man henter den bagfra. Men fordi vi har den her markør sættende, så kan det være svært. Derfor henter jeg den forfra, sætter den op på pinden og strikker den helt almindelig ret. Sådan der. Så strikker vi til næste mærke. Birte, du har aldrig prøvet Magic Loop. Så, hvad hedder det? Jeg ved, at Helle, hun gik over til strømpepind. Det foretræk hun. Det viste jeg i forrige video, den der hedder video 2, der ligger herinde i gruppen. Hvordan man kunne gøre det på strømpepinde. Sådan der. Og så flytter jeg mærket, og så er det udtagning til venstre. Der henter man den her forfra. Og så strikker man den drejet ret, det vil altså sige, at man strikker den her i bagerste maskeled. Sådan der. Så er der kommet 2 masker ekstra på pinden, og vi siger, bup, det var 2 gange. Så er der 3 gange tilbage, og det her, det er jo slow tv. For jeg har ikke som sådan et tv-køkken gjort flere klar. Lene, du er faldet fra Magic Loop. Kunne du ikke prøve at fortælle, hvorfor du foretrækker Magic Loop? Fordi en ting er, at jeg kan sidde og sige, at jeg synes jo bare, at tog op, så er det meget nemmere at skaffe ned, så er det strømpepindene lettere. Men der er jo mange årsager til, at man vælger Magic Loop. Det er bedre for håndledene, har jeg hørt. Og det skal jeg ikke kunne sige, for jeg tror, det har noget at gøre med, hvordan man holder på strømpepindene også. Og det er let at have med i tasken, kan jeg jo sige. Strømpepinde, de falder altid ud. Jeg er en, der har strikket rigtig meget på farten. Og det var der, jeg gik over til Magic Loop første gang. Det var, fordi jeg strikkede på farten, og altid de der strømpepinde der. Så havde jeg 4 strømpepinde i bunden af tasken. Et strikketøj, der manglede lidt strømpepinde. Og så sad jeg der i S-toget. Hmm. I den her uge her, så er der også kommet mange flere billeder på Instagram. Og jeg deler dem jo i min story, men jeg kan kun dele fra dem, der ikke har en privat profil, eller har lavet i deres indstillinger, sådan så man kan dele. Så hvis jeg ikke har delt dit billede, så er det fordi, jeg ikke kan. Og jeg deler jo også bare dem, der bruger hashtag farverige babystrik kald. Den, der er på billederne, der ligger herinde. Jeg strikker på en 80'er rundpind. Fordi min 60'er, den er væk. For jeg vil faktisk foretrække en 60'er lige nu, fordi at det er så småt. Så det var omgang 1, vi er i gang med. Eller hun synes, det går hurtigere på Magic Loop. Der skal ikke skifte så mange gange. Det er jeg faktisk også enig i. Og strømper strikker jeg jo på 4 pinde, hvor jeg har strømperne siddende på 3 og strikker med den 4. Fordi jeg synes jo lige netop 5 pinde, så går det rigtig hurtigt, eller rigtig langsomt, hvis man har det på 5 pinde. Og Jette, hun skriver, når hun strikker på strømpepinde, så får hun tit en grim maske ved pindeskift. Det sker ikke så meget med Magic Loop. Den mindste størrelse, nu skal jeg lige se herovre, der går
går 100 gram. Det er altså to nøgler. Nu skal vi have lavet os en udtagning. Og Anja, hun siger lidt det samme som Jette. Anja, hun kunne ikke få overgang mellem strømpepindene pæne, så hun overgav sig til sidst og hoppede ud i Magic Loop. Og Lene, hun har mere styr på maskerne, og så skal der ikke skifte så tit. Det er rigtigt. Så det er jo lidt det samme, vi alle sammen siger. Det er, der skal ikke skifte så tit, og man har mere styr på maskerne, og man får pænere overgang, når man har trænet lidt. Så, men jeg vil så også sige, at det kræver nogle gode rundpinde. De gamle udtagning til venstre, de gamle pony, de er ikke så gode, hvis man har sådan nogle liggende, som man har arvet af sin farmor. De knækker. Det her, det var tre gange. Det her, det er sådan en Addi strikkepind metal. Jeg foretrækker jo metal, når jeg strikker under pind 3,5, fordi at jeg knækker pind 3 i træpinden. Og så er det lidt forskelligt, om jeg bruger Addi, eller jeg bruger Nitpro, når det er metal. Og jeg skal også have prøvet nogle flere. Jeg skal have prøvet Chai Gu i de små størrelser. Og dem ved jeg, at Nitwe Du, hun har. Altså i de tynde pindestørrelser, fordi de skulle nemlig være dejligt, dejligt spidse. Og så har jeg også brugt Haya Haya en del. Men fordi at der bruger jeg udskiftelige pinde, så synes jeg, det er lidt vanskeligt, at wiren til de forskellige pinde ikke er den samme. Så det opgav jeg. Dem kunne jeg ellers enormt godt lide at strikke på. Fordi at de var rigtig spidse og rigtig dejlige at have i hånden. Sådan her. Vi er ude i omgangen. Et, jeg tror, jeg trykkede for tidligt. Jeg havde jo ikke lige strikket hele omgangen færdig. Hvis man er i tvivl, om man lige har taget ud, så kan I se her. Jeg kan se, at jeg lige har lavet en udtagning. Jeg har min udtagning hængende her. Det her, det var længden, jeg løftede op og strikkede. Og det her, det er den nye maske. Så Mia, du har ikke prøvet Magic Loop, og du har strikket virkelig mange strømper og sokker på strømpepinde. Ved du hvad? Altså, jeg elsker jo strømpepinde, når det er skaft ned. Så ja, jeg vil sige, giv Magic Loop et forsøg en gang, og så ellers bare se med. Cnit fra Ulsted, de er altså også rigtig, rigtig gode. Det er jo dem, jeg har de her små bitte her i. Ups. De her små bitte rundpind her. De er fra Cnit. Dem er jeg rigtig glad for. Og de har en god ejer til det. Så jeg strikker bare her. Og så på næste omgang, så skal jeg lige huske at vise, hvordan man kan se, at man har strikket en omgang, og man skal i gang med at tage udtagningen. Når jeg lige læser jeres kommentarer op, når jeg svarer, så er det jo fordi, at jeg også gemmer videoen her på YouTube. Der kommer alle spørgsmålene ikke med på videoen, når jeg gemmer den. Det gør den kun, hvis jeg streamede den via min telefon og gemte det, og det har jeg prøvet, men det tager enormt lang tid, og tit så skal jeg starte forfra rigtig mange gange, fordi der er noget, der går galt. Så jeg har besluttet mig for bare at downloade på den gode gammeldags måde. Og det vi laver nu her, det er jo kilen, hvor vi gør strømpen bredere, sådan, så den passer rundt om den tykke del af foden. Så ja, det er måske en god idé, hvis I den her post her, når I strikker. Jeg ved jo, mange af jer sidder og kigger med nu her bare. Når I strikker, så post lige et billede af jeres strikketøj på pindene, og så kunne I skrive, hvad for noget garn I strikker i, og hvad for nogle pinde, så vi alle sammen kan blive lidt inspireret både af nye pinde og garn. Og man kunne godt lige sådan give, og hvorfor er de her pinde her bare så fede? Sådan der. Jeg har også lavet en guide til strikkepinde, den vil jeg også dele herinde i gruppen. Nu skal jeg jo have taget ud herhen, men jeg skal huske at vise jer, at nu kan jeg se her. Så jeg kan se, at jeg har strikket en omgang, for jeg har jo min lænke. Og så lænken, den strikkede jeg jo med den her maske her. Og den maske, der ligger her op på pinden, det var den for sidste maske. Så jeg kan se, at nu er der strikket en omgang med udtagning. Den var her. Og en omgang uden udtagning. Så nu skal jeg lige have her. Og så skal jeg lige have den op på pinden.
Og Elisabeth, hun skriver, hun er enig med resten, og samtidig så holder din tålmodighed til det der med to nummer to sokker, nummer to ærme. Så der er det lettere at strikke Magic Loop 2 på en gang, og dine fingre har det bedre. Det var faktisk en rigtig god pointe, det er, at fingrene har det bedre. Elisabeth, strikker du på firkantede pinde? Jeg er bare lige nødt til at høre også, for det har jeg også hørt er rigtig godt for fingrene. Men i og med, at jeg ikke har nogen problemer med mine fingre, så kan jeg jo ikke sige det 100%, selvom jeg også er rigtig glad for firkantede pinde. Sådan der. Henter forfra. Magic Loop 2 på en gang lider af Second Sock Syndrome. Yes. Det er Second Sock Syndrome, det er, når man strikker sok nummer 1, og så sok nummer 2, den har lidt svært ved at komme på pindene. Den kender jeg jo kun for godt. Der kørte jeg jo sidst over mit strikkeløfte. Du strikker på firkantede pinde. De er nemlig bare gode for fingrene. Det mente jeg nemlig også, du gjorde. Hvad hedder det? Sidste år, der kørte jeg i mit strikkeløfte, at jeg skulle strikke 2 par sokker hver måned jo. Det er faktisk der, strømpebukserne er blevet strikket, så de har ligget siden sidste år. Det er lidt pinligt. Og det var faktisk for lige netop at holde mig selv op på at blive færdig. Sådan der. Og bum, så er vi strikket. Jeg skal lige have én gang mere med de to omgange. Så omgang 1, der skal ikke ske noget. Prøv at se her, hvor flot vores kile den bliver. Den bliver jo rigtig flot. Så langt er du ikke kommet endnu, Lotte. Det er bare foden, vi er i gang med hælen. Og her på tirsdag, der fortsætter vi jo op med benet, men hvis man ikke er nået så langt, så gør det jo ikke noget. Videoerne bliver jo liggende. Når Jette, hun skriver, når hun strikker under pin 4, så strikker hun helst på firkantede pinde, fordi så er det ikke så hårdt ved fingrene. Det er nemlig rigtigt. Og Jette strikker rigtig meget. Jette strikker for mig blandt andet. Og for Trine P. Og for flere, ved jeg. Så Jette, hun strikker rigtig meget. Og så har hun jo også nogle børnebørn, der skal strikkes til. Så hvis man har problemer med fingre og håndled, så er firkantede pinde rigtig gode. Og de fås både i metal og i træ. Og Nitbro, de har lavet nogle... De hedder Nova, når de er i metal, ved jeg. Og Cubix hedder de, hvis bare... Altså Nova Cubix i metal, og Cubix, hvis det er træ. Men som sagt, jeg skal lige lægge... det var godt, Lotte. Så jeg skal nok lægge et link ind i gruppen med det blogindlæg, jeg har skrevet, hvor jeg anbefaler forskellige pindetyper. Så er vi nået til omgang 2 med den sidste gang udtagninger. Sådan der. Hyp. Henter vi de her. Sætter op på pinden. Og strikker. Sådan der. Flytter. Udtagning til venstre. Og nu ved jeg jo, at nu har jeg lavet alle mine omgange med udtagninger. Så nu kan jeg bare lige give den her, så kan jeg smide den. Så behøver jeg ikke at sidde og svede med den på tommelfingeren mere. Sådan der. Og det er sådan en digital omgangstæller. De er rigtig fine. Og de gamle dage, hvor man bare rykker med noget, det fungerer også. Tælle nødder er noget nyt, vi har fået med her i gruppen. Det er, hvis man har lidt nødder tilbage fra julen. Det var valnødder, så jeg. Så kan man lige lægge nødder op, og så lige 5 nødder. Så man fjerner en, hver gang der er, at man har strikket det, man skal. Henriette, hun spørger, om man med fordel kan købe firkantede pinde for at forebygge problemet. Det vil jeg jo mene, Henriette. Men nu er jeg jo ikke sådan en håndspecialist, men det vil jeg mene. Jeg har også lovet mig selv, at jeg skal blive bedre til at få skiftet ud til firkantede pinde. For jeg har rigtig mange pinde. Jeg har rigtig mange helt almindelige rundpinde. Sådan der.
nu skal vi have strikket vendepindene hen over hælen. Og der strikkes vendepindene herinde imellem de her to markører her. Og det første gang, så skal vi strikke hele vejen herhen til en maske før markøren, og så skal vi vende, og det samme herover. Sådan der. Så, og så strikker vi bare lige her. Bubidubidub. Til en maske før markøren. Sådan der. Det var to masker. Og så vender jeg. Så er det en tysk vendepind. Jeg lægger garnet foran masken her. Løfter masken løs af. Trækker over, sådan så at begge ben fra masken kommer op og ligger på benen. Eller på pinden. Og så strikker jeg bare vrang. Yep. Og jeg strikker vrang med garnet hold bag arbejdet. Det betyder ikke, at du også skal gøre det. Du skal strikke vrang præcis sådan, som du plejer at gøre det. Der findes jo flere måder at strikke vrang på. Det her, det er den hurtige vrang. Det er den vrang, min farmor strikkede. Så det er jo den vrang, jeg kan. Sådan der. En maske før, så vender vi. Så er det den tyske vendemaske. Garnet foran arbejdet. Løft masken af. Træk op, sådan, stram godt til, sådan, så at de to ben de ligger op på pinden, og så strikker du videre. Her der kan jeg godt lide lige at strikke en maske, og lige få strammet lidt til, sådan, så den bliver liggende op på benet, den der maske, vi har hævet op. Så skal vi strikke ret herhen til. Sådan her. Vi har mærket her. Vi har en vendemaske her. Nu skal jeg lige tjekke, hvad jeg skal huske at gøre det. Rigtigt, fordi at jeg har flere forskellige strømpeopskrifter, så skal jeg lige læse med. Så tag en tår kaffe eller te, hvad I nu drikker. Det gør jeg også lige, og så læser jeg lige med her. Mm-hmm. Jeg skal lige se, hvor jeg er i min opskrift. Yes. Sådan her. Så der er den her maske og den her maske. Det er to masker. Så jeg strikker den tredje maske med her. Sådan der. Bum. Så vender jeg. Lene, det var så godt, du har fundet en video på min hjemmeside, der gav god mening med de her vendepinde her. Der er nu ellers også video med i bogen til dem. Sådan der. Men ja, det med vendepinde, det kan jo gøres på så mange måder. Og der er også så mange måder at skrive det på, og nogle gange det, der bliver skrevet, det giver mening op i et hoved, og i et andet hoved, der giver det en anden mening, og i et tredje hoved giver det en fjerde mening, og så videre. Og så kan man blive sådan helt forvirret. For mig, jeg er sådan meget visuel, der er det altid bare fedest at se en video. Jeg behøvede faktisk ikke en opskrift, jeg skal bare have nogle videoer og nogle tegninger, så er jeg glad. Så nu venter jeg igen. Nu vil jeg vise, hvordan man kan strikke frem og tilbage her, uden at vende arbejdet, sådan, så man bare strikker baglæns, i stedet for at strikke vrang. Det foretrækker jeg nemlig, når det er, jeg synes, det er noget værre bøvl at sidde og vende og dreje. Og jeg foretrækker det ikke altid, men når det er over sådan et lille stykke her. Sådan der. Så trækker jeg bare lige garnet herom. Strammer godt til. Og vi skal jo fortsætte på den her måde, til der er fire masker mellem de sidste dobbeltmasker. Se. Der var jeg ved at vælte. Undskyld, jeg tipper med. Jeg håber ikke, I bliver søsyge. Se, jeg slår ovenover pinden og trækker over. Stikker ind bag i masken, slår ovenover pinden og trækker over. Man kan også stikke ind i masken. Med sine højre fingre trækker man henover og trækker over og slipper. Det er lidt forskelligt, hvad jeg foretrækker. Lige nu her, hvor jeg har kameraet imellem, der foretrækker jeg den her, fordi den giver minimal bevægelse for mig. Og det kan også være en god måde at aflaste sine hænder og fingre på, at man strikker med en anden teknik. Det her det er faktisk engelsk vrang. Sådan der. Så er vi her. Så siger jeg bare bubadup.
og trækker godt til, og så er det helt almindelig ret jo. Så tæller vi lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der er lang vej nu. Løs af, træk henover. Og hvis man gerne vil strikke almindelig vrang, så gør man bare det. Men jeg ved, at rigtig mange, der har været på kursus med mig, de er blevet rigtig glade for at lære den her. Jeg bruger også den her vrang her, hvis jeg strikker på rigtig tykke pinde, fordi det skåner hænderne rigtig godt. Jo tykkere pinde du strikker vrang på, jo mere ond er du ved din håndled. Sådan her. Og så er det lige igen. Ja, Mette, du lå med lige her på falderæbet. Så, men du har også bare været sammen med mig hele ugen jo. Nærmest. Og jeg har sagt, at de skal takke dig for videoen. Sådan der. Og så tror jeg faktisk, det her det var sidste gang. Nu tæller vi lige. 1, 2, 3 og 4 og 5. Det er den her, vi bruger til at vende i. Så nu er det sidste gang, og så er den vendt. Sådan her. Præcis. Og så skal jeg jo lige bladre. Så er det nemlig kilden. Jep, jep, jep. Godt. Så strikker jeg her hen over alle masker. Ja, jeg er hurtig. Det er jeg. Ej, det var fedt, jeg faktisk lige havde det liggende, og så tænkte jeg, det kunne jeg godt lige hurtigt gøre. Her med de her dobbeltmasker her, dem strikker jeg bare som om de er en maske, eller ligesom hvis man strikkede to masker sammen. Sådan her. Nu er vi ved, og vi har vendt, vi har strikket kile, vi har vendt, og nu skal vi til at, hvad hedder det, strikke vores hælklap. Jeg løfter lige masken løs af her for at få den her af. Og skal jeg lige se. Herover er det LLS. Første pind. Løb, løb, løb. Yep. Sådan der. Altså jeg strikker løb, løb, strik. Og det kunne man gøre sådan her, ligesom jeg har vist i videoen og skrevet i forkortelserne. Men så skete der noget, efter jeg havde udgivet min bog. Jeg har lært en ny, og den vil jeg vise jer, for den er meget pænere. Så jeg strikker ind her. Altså som om jeg vil strikke den ret. Strikker ind i den næste her. Jeg har ikke taget den af masken, eller af pinden. Som om jeg vil strikke den drejet ret. Og så trækker jeg lige alt garnet med igennem her. Whoop. Og så skal den her jo bare løftes helt almindeligt løs af. Og så strikker man vrang tilbage. Og jeg fortsætter bare med at strikke, uden at strikke rigtig vrang. Det er jo rigtig vrang. Bare engelsk vrang, så jeg slipper for at vende. Skriv lige, hvis I hellere vil have, jeg vender, ikke? Hvis I gerne vil have, jeg vender, og jeg ikke sidder her og strikker engelsk vrang, så skriv det bare lige. Det er helt i orden. Så her igen, der stikker jeg jo bare lige ind i dem her. Og her der ville jeg jo ønske, at jeg strikkede med Adelaide, som der var en dejlig spidspind, i stedet for den her stumpe her. Jeg håber på, at jeg i de her videoer her, når jeg går live, at jeg kan give jer nogle tips og tricks, som I er rigtig, rigtig glade for at kunne bruge. Som der gør jer til en bedre strikker. Eller som der giver sådan, så I tænker, fedt, jeg har lært en masse nyt. Løfter den lige løs af for at fjerne min markør. Og så er det to rang sammen. Og prøv at se her. Når man strikker dem sådan her, så stikker man bare ind bag benene på begge to. Trækker henover. Super let. Og sådan fortsætter man jo bare frem og tilbage nu her. Med at strikke sin hælklap. Sådan her. Og nu sidder jeg og tænker, kan vide, om jeg skulle have taget ret løs af. Den der LLS der, den er smart. Jeg viser den igen. Se her. Bum. Sådan her. Nå ja, jeg kan passende slå et slag for mit kompendium med ind- og udtagninger. Det kan jeg. Det skal jeg også nok lige linke til. Det har jeg jo lavet.
Det er rigtigt. Det havde jeg glemt, jeg havde lavet. Lys af. Nu skal jeg lige se herhen, for jeg mener nemlig, at masken før, den skulle have været ret lys af. Ja. Åh, jeg skal se, hvad du mere skriver med det her. Jeg trykker lige på skærmen en gang. Det er den nemlig. Hvad hedder det? Det er sådan, at mit kompendium med ind- og udtagninger, det er faktisk blevet sådan, at jeg er nødt til lige at lave en opdatering i det, for jeg har lært en del nye. Så der kommer snart en opdatering, men når man har købt, så får man jo bare en mail med den nye, når den ligesom er der. Det er jo det fede ved, at man køber online-produkter. Se, man kan tydeligt se, hvordan man skal strikke sammen. Kan I se det? Der er et kæmpe hul her. Se her. Den her, den skulle have været ret løs af, så jeg vender den lige her. Whoop. Sådan der. Og fører den tilbage. Sådan, så den ligger rigtigt. Sådan der. Så ser jeg ret løs af. Det er for at få masken til at ligge pænt. Ja, der dukker nemlig, fordi vi er så meget mere online og kan dele meget mere så super let, så dukker der nemlig nye teknikker op, og fordi at der er så mange nørder, og det elsker jeg, at der er, fordi det er jo sådan, at nye ting bliver opfundet og fundet på, eller genopfundet, som Patty Lyons også siger. Se herovre, det er også så nemt at se. Man behøver ikke at have sine markører der for at se det. Som om jeg vil strikke ret. Som om jeg vil strikke drejet ret. Sådan der. Whoopsie. Og herover der er det vrangløs af. Over i den anden side, der er det retløs af. Sådan der. Så er vi lige ved at være i mål. Jeg går live igen på tirsdag kl. 20.30, og der skal det handle om benet. Og det skal også handle om, hvad nu, hvis man hellere vil strikke leggings. Det er der nemlig et par stykker, der rigtig gerne vil, der ikke gider at strikke fod. Så der fortæller jeg lige, hvordan man ligesom får gjort det til en god begyndelse. Så tak for, at I så med i dag. Man fortsætter jo bare sådan her, og så strikker man bare rundt. Så det behøver jeg ikke at blive ved med at vise, selvom det jo er hyggeligt nok, og vi hygger os herinde i den her gruppe. Se, hvor pænt det er. Der kommer jo ingen huller. Der er jo ingen huller. Er det ikke pænt? Sådan der. Jeg glæder mig rigtig meget til, vi ses tirsdag aften. Og glem nu ikke her i det her, i den her post her, at poste billeder under, hvor I er henne med jeres strømper. Skriv, hvad for noget garn I strikker i, og hvad for nogle pinde I strikker på, og hvorfor I synes, at de pinde I strikker på, de bare er så gode. Sådan, så vi alle sammen kan blive inspireret til en nye pinde. Ja, rigtig god søndag til jer også. Jeg tror, det passer lige med at lege, hun vågner lige om lidt nemlig. Sådan der. Jeg prøver at se herover også. Det er så pænt. Der er ingen huller. Det er jo fordelen med den her. Sådan der. Og så skal jeg jo huske, at jeg skal travle op, fordi min fod var alt for lang. Eller så skal den lade være så lang og lave et længere. Jeg skal lige bestemme mig. Ha' det rigtig godt. Jeg lader være med at vende. Vi ses på tirsdag. Hej hej.